Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Jeg hedder Mads Bo Petersen, og jeg arbejder på Det Danske Filminstitut, hvor jeg er online projektleder i kommunikationsafdelingen med diverse digitale projekter på tværs. Vi har lavet et produkt, som hedder Filmcentralen, som er en undervisningsportal til skoler med danske korte dokumentarfilm, som jeg vil fortælle lidt om vores produkt. Og Claus og Christian har bedt mig om at komme og fortælle lidt om processen, vi har været igennem fra de første analyser til resultat. Det har været en proces, som har taget et par år faktisk, og hvor Peitz har været involveret i en del af processen. Det her, det er Filmcentralen, som er vores produkt. Det er en undervisningsportal, som jeg sagde før, hvor vi har samlet omkring 1300 danske kort- og dokumentarfilm. Vi har omkring 400 undervisningsmaterialer både til spillefilm og kort- og dokumentarfilm til målrettede grundskoler og gymnasier. Vi har et stort filmleksikon, som lærerne og som skolerne bruger til undervisning i film. Interaktiv filmleksikon. Og så har vi samlet en masse forskellige værktøjer, som lærerne bruger til undervisning. Jeg vil vise lidt omkring produktet senere, efter jeg lige fortalt lidt mere om selve processen. Historikken omkring det her er, at Det Danske Filminstitut historisk set har distribueret kort- og dokumentarfilm på Filmstriben. Vi har haft et samarbejde med Dansk Bibliotekscenter, DBC, som kører Filmstriben. Filmstriben kender I måske, men det er bibliotekernes streamingtilbud til borgerne. Der har vi haft en undervisningssektion, som var specielt og specifikt målrettet skoler, hvor man skulle have Unilogin og abonnement for at bruge det, for at kunne se alle de her film. Filmstriben findes stadigvæk i forhold til den distribution, de har til bibliotekerne. På Filmstriben der findes der også spillefilm. Det Danske Filminstitut har primært brugt den til vores kort- og dokumentarfilm. Og man kan sige, at det som også var vores baggrund for det her projekt, at vi godt ville lave et nyt produkt, var blandt andet, at vi godt ville prøve at profilere kort- og dokumentarfilm udenom Filmstriben og udenom de tilbud, som Filmstriben ellers havde. Fordi vi lå også iblandt, og man kan sige, at vi konkurrerede med store udenlandske Hollywood-blockbuster, og vi ville egentlig gerne lave en paketering, som viste dansk kort- og dokumentarfilm, som det er, og det er et helt unikt produkt. Så en af de udfordringer og ønsker, vi havde, det var simpelthen at samle indholdet. Vi havde på det her tidspunkt, vi var på Filmstriben, der lå alle filmene på Filmstriben, og så havde vi Filmstriben, det er en distributionsplatform, altså en streamingplatform. Vi havde alle vores undervisningsmaterialer på vores eget site, så for brugerne var der sådan en eller anden lidt forvirring omkring, det ene lå her, det andet lå her, og det tredje lå et tredje sted. Så en af de ting, vi også godt ville, det var at samle alt et sted, så lærerne og eleverne de ligesom kunne navigere i det samme univers. Så havde vi et stort ønske om at optimere både funktionalitet, og vi havde nogle nye ønsker til diverse værktøjer. Optimere det i forhold til skoler. Skoler og lærere i det hele taget undervisningsverdenen har en anden måde at skulle søge indhold på end almindelige brugere. De søger ikke nødvendigvis bare på titler, men de søger måske på klassetrin, fag, emner osv. Så vi havde også et ønske om ligesom at kunne lave en stor metadata-opgave, hvor vi ligesom kunne kategorisere vores produkt, så det var søgbart for skoler. Den proces, vi har været igennem, vi har prøvet at dykke lidt ned i, men bare lige kort, så har vi startet for faktisk omkring 3 år siden med en større strategianalyse, som Peitz også har været involveret i. Vi har simpelthen brug for at finde ud af, hvad skal vi gøre her? Hvilken vej skal vi gå? Hvilke muligheder er der? Så vi sammen med konsulenter fandt vi nogle forskellige løsningsscenarier, og vi fik nogle anbefalinger til, hvordan vi skulle navigere det her univers, fordi man kan sige, at hele distributions- og online streaming-landskabet så jo så også meget anderledes ud for 3 år siden. Der sker så meget, så vi har selvfølgelig også brug for en eller anden pegepind på, hvor skal vi gå hen? Hvilken strategi skal vi anlægge for at kunne få det bedste produkt? Som på en eller anden måde også kan være så fremtidssikker, som man kan lave det, når nu man snakker om dynamisk internet og streaming-teknologi.
Vi gik i en analyse, efter vi havde strategi, det er cirka halvandet år siden, vi startede processen omkring analyse, hvor vi begyndte at indsamle data fra vores. Vi havde jo, kan man sige, vi havde noget viden omkring vores brugere på filmstriben. Så vi gik igennem nogle forskellige aktiviteter der, som jeg vil prøve at fortælle om lidt senere. På baggrund af det data, der begyndte vi at designe vores løsning. Vi var i et større EU-udbud, som dem, som har prøvet det, kender. Det tager jo alligevel 3-4 måneder, før man når til at have fundet en aftale. Vi har implementeret siden præcis et år siden, og vi gik i luften her i oktober. Så det er forholdsvis nyt. Så vi er også inde nu i sådan en opfølgningsdriftsperiode, som er ny for os, og hvor vi også prøver at hvad kan man sige, finde fodfæste og finde ud af, hvad så nu. Vi har en projektgruppe, bare lige for at fortælle, fordi organiseringen har også været en del af hele vores strategiøvelse. Vi har lavet en projektgruppe, som har arbejdet i halvandet år omkring det her projekt, hvor vi har haft en projektejer, som var lederen, der har snakket med vores direktør og ministeriet. Vi har haft en projektleder, som har stået for alt det juridiske EU-udbudsmæssige rettighed. Der har været en hel masse ting omkring det her projekt, som er at lave det her site. Så har der været en teknisk projektleder, som har været mig, som har været ansvarlig for selve implementeringen af sitet og ansvarlig for processen omkring at, hvad kan man sige, fra analysen til implementeringen. Og så har vi haft en undervisningsansvarlig, som har været, hvad kan man sige, faglig garanti for indholdet og det undervisningsdidaktiske i projektet. Det er Martin, som sidder nede med den grå trøje, han er til stede i dag. Fase 1, vi har været igennem den her strategi- og visionsanalyse, hvor vi har været rigtig meget inde på hele organiseringen. Man kan sige, at DFI, eller det Danske Filminstitut, har ikke traditionelt haft en rolle som distributør. Det har vi haft i forhold til, at vi har distribueret fysiske kopier af film osv. igennem diverse centraler osv., men vi har ikke været afsender på den måde. Så det har været en ny ting for os, som vi har skulle gå igennem i forhold til noget strategi. Teknologi har været en anden stor ting. Som eksempel lige nu på filmstriben, der kører vi sådan en Microsoft-teknologi, som ikke har været optimal i forhold til tablets og mobiler osv. Så vi har haft en større teknologianalyse på, hvilken vej skal vi gå. Og det ved I selvfølgelig, at det er jo sådan noget, der er virkelig, virkelig flygtigt. Og indtil sidste øjeblik ændrer sig, og det ændrer sig stadigvæk. Vi har skabt en eller anden form for forretningsmodel. Ikke så meget i forhold til, hvis vi er en kommerciel virksomhed, men i forhold til abonnementsvirksomhed, som vi har med skolerne, og hvordan er økonomien i det her. Nogle af de konklusioner, der var flere, men nogle af de konklusioner, som vi gik videre med, og som vi egentlig påbegyndte vores analysefase med, var, at vi havde brug for en organisatorisk styrkelse. Vi havde netop brug for at lave den her projektgruppe med nogle kompetencer, som vidste noget om online distribution osv. Vi havde brug for en outsourcing af nogle af de helt essentielle funktioner. Igen så har Filminstituttet ikke været distributør, har ikke haft en rolle før, og vi er heller ikke gearet til at agere support eller agere teknologiekspert på den måde. Så vi fik også nogle gode anbefalinger på, hvor vi ligesom skulle lægge vores kræfter og hvor vi skulle outsource. En del af hele det her, det har været et meget, meget tæt samarbejde med både med lærerne og branchen som en del. Det kan man sige, lærerne på den ene side som modtagerne og branchen som dem, der føder ind i systemet. Så der har vi haft rigtig, rigtig meget både kontakt med dem, men også mange tanker og mange strategiske overvejelser på, hvordan vi skulle gribe det her ind. Der blev som sagt udarbejdet et større analysearbejde, som er udmunding og rapport, som vi egentlig startede op med, hvor vi så startede selve processen, hvor vi startede med at lave noget benchmark. Nu havde vi havde ligesom de strategiske pejlemærker, vi havde nogle visioner om, hvor vi gerne ville hen. Så startede processen med at lave sitet egentlig. Der startede vi med at lave en større benchmark, hvor vi simpelthen gik ud og så på markedet og så, hvad der lå af både konkurrenter, for at belyse mulighederne for, hvad vi kunne og hvor vi skulle ligge hen i landskabet. Også for at se, hvor faldgrupperne var og for at se, hvilke begrænsninger der var. Og det kan man sige,
det var en form for inspiration. Og det var også en form for intern, at nu starter vi projektet op, og nu skal vi, nu får vi både projektgruppen, men også folk omkring projektet på Filminstituttet, havde en fælles reference for, hvad kan man. Fordi det er klart, det er også en ny verden, online distribution, og der er rigtig, rigtig mange på markedet. Og der er også rigtig meget god inspiration. Hvis vi bliver mere inspireret af nogle af de andre undervisningsformidlende sites, end vi er blevet af Netflix og iTunes selvfølgelig, fordi det er distribution. Så vi har kigget rigtig, rigtig meget på os på andre, der formidler undervisning, både i Danmark og rigtig meget også i udlandet. Der er selvfølgelig både USA og Canada, som er godt med på det her område i forhold til at bruge film og medier på den måde som undervisning. Vi gik ind i noget målgruppeanalyse. Vi havde både nogle kvalitative sessioner, hvor vi har haft workshops med gymnasielærere, folkeskolelærere. Vi har haft nogle interne workshops med de interne interessenter, som har været vores undervisningsafdeling, vores personer, der ved rigtig meget om børn og unge. Man kan sige, at vi har været heldige, fordi det er jo ikke et nyt produkt, vi er startet på den måde. Vi har forbedret noget eksisterende. Det har været det, der har været missionen. Vi har skulle forbedre den indsats, vi har lavet på Filmstriben, hvor vi har været siden 2008, tror jeg. Er det ikke rigtigt, Martin? 2007, hvor vi har formidlet vores korte dokumentarfilm i deres univers. Så vi havde selvfølgelig, hvilket er rigtig godt for vores proces, har haft noget viden om de brugere, der har været her, og noget erfaring i at formidle. Samtidig har vi en stor undervisningsafdeling på Filminstituttet, som laver undervisningsmateriale til lærerne. De har en kæmpe stor kontaktflade til lærerne, som har været vores primære brugere her. Vi havde også noget kvantitativ analyse. Vi havde webanalyse, hvor vi analyserede også på undervisningsdelen af Filmstriben, hvad brugerne prøver at finde nogle tendenser og nogle ting, som vi kunne tage fat i og bruge som målsætning til vores produkt. Samtidig med, at vi, kan man sige, vi havde noget statistik og nogle andre analyser baseret på det eksisterende site. Man kan sige, at vores målsætning, der opsatte vi nogle bløde mål, kalder jeg det, for processen omkring udvikling. Vi har ikke haft nogen, i udviklingsprocessen i hvert fald, nogen hårde mål på tal, fordi vi kom også fra, at vi havde noget, vi havde en trafik, vi havde nogle brugere. Så de bløde mål, vi satte op, det var sådan nogle helt overordnet, som var, at vi ser en tendens på, at brugeren har brug for at kunne fremsøge en film nemt og hurtigt. Og når vi siger brugeren, så er det læreren, som havde nogle specifikke behov, som de skulle kunne søge ud fra. Så det blev sat op som nogle mål, at det her skal produktet kunne på et tidspunkt. Og det var også mere specifikke værktøjer, som brugerne de efterlyste til. Det her vil vi godt kunne i undervisning. Det ville være en nem måde for os at kunne videreformidle vores undervisning til eleverne. Så igen, i vores målsætning i forhold til drift har også været forholdsvis forsigtig og konservativ, fordi vi også kom fra noget. Vi havde nogle brugere. En af vores største målsætninger har været, at vi ikke ville tabe brugere i migrationen fra det ene til det andet. Brugerne skulle have følelsen af, fordi de har også, der har også været tilfredshed omkring vores indsats på Filmstriben. Så de skulle have følelsen af, at nu fik de noget nyt. Rigtig, rigtig fint. Det kan meget mere. Men vi skal altså nyt, selvom at nye ting kan være rigtig gode for brugerne, så er der også nogen, der bliver skræmte, og at man har en tendens til at tabe brugere på den der migrationsproces. Så en af vores målsætninger har også været, at vi skulle holde et stabilt niveau. Det kan man sige målsætningen på den korte bane i hvert fald, det vil jeg fortælle lidt mere om senere. Så gik vi ind i en designfase, hvor vi konceptuerede og lavede arkitektur på produktet. Vi lavede nogle mindre test på målgruppen. Vi havde nogle lærere inde, nogle elever og nogle almindelige borgere, som testede navigationen og hele arkitektur. På baggrund af det lavede vi design. Altså på det her tidspunkt foregik det egentlig stadig i vores regi sammen med et designbureau, som vi havde fat i. Men på det tidspunkt havde vi ikke nogen implementeringspartner eller nogen. Så det foregik hos os selv. Det her, det skulle bruges til vores store udbud, som vi lavede. Vi lavede en ret præcis kravspecificering af, hvordan produktet skulle være. Det vil sige, at vi havde hele løsningen i princippet på papiret, også designet af hovedsiderne.
Og det gik vi så i udbud med. Og det kender I måske. Jeg havde en prækvalifikation. Det tager noget tid. Det var Pejls, der vandt udbud. Og vi startede for et år siden. Det er derfor, jeg står her i dag, kan man sige, Else. og har været i gang siden februar med hele implementeringsprocessen, som jeg ikke vil fortælle så meget om, fordi det kan man sige, det vil være et andet oplæg. Men hvad kan man sige, der har Pejls været i gang med at programmere. Vi har været i gang på vores side med at migrere alt vores materiale og lave de her nye funktionaliteter. Så vi har også haft travlt på Filminstituttet. Udover projektgruppen, kan man sige, har vi også haft ressourcer til at producere indhold til de nye. Vi lancerede her tirsdag den 6. oktober til stor succes. På den måde målt, at vi havde den allerførste dag, havde vi lidt flere, end vi plejer, og det er omkring 5-6.000 lærere, forskellige lærere og elever, som er inde og se omkring 4.500 film på den ene dag der. Og vi havde kun den første dag havde vi kun 3 henvendelser i supporten, som jo for os var et kæmpe succeskriterie, for det er ligesom det hele store faldt med. Virkede det her? Havde brugerne nogle problemer med at finde rundt eller finde ud af, hvad det var osv.? Så det har haft det har været en succes egentlig fra starten, målt på det. Produktet vil jeg lige vise sådan hurtigt, altså det kunne jeg også bruge lang tid på, så jeg vil lige vise sådan hovedfunktionaliteterne på det her fine undervisningsportal, vi har lavet. Som sagt, så er det målrettet grundskolen og gymnasiet, og man vælger, om man går ind på den ene eller den anden, fordi der er stor forskel på det indhold, som ligger det ene og det andet sted. Der er undervisningsmateriale, der er dedikeret til gymnasiet og til grundskolen. Her er gået ind på grundskolen, og der har vi en af de ting, som vi også selvfølgelig var meget interesserede i, det var, at vi ligesom kunne samle vores film og vores undervisningsmaterialer samme sted. En af de ting, vi fandt ud af, som skulle være super, super vigtigt, og som jo selvfølgelig er helt oplagt, men som vi har brugt rigtig, rigtig meget tid på, det har været hele vores søgealgoritme, hvor vi har haft et omfattende metadata-arbejde med at simpelthen kategorisere alt vores materiale ud fra diverse metadata omkring undervisning, fag, klassetrin, tema, emneord. Så hvis folk vil søge på, eller hvis en lærer vil søge på krig, så kommer der en masse film og undervisningsmaterialer og relaterede nyheder og så videre omkring temaet krig, og ikke så meget om krig er i titlen. Så det er selvfølgelig, søgealgoritmen er en ting, og vores metadata-arbejde med ligesom at få det hele kategoriseret, har så været en anden ting. Det har vi brugt rigtig meget krudt på, og det er også noget, som lærerne er rigtig, rigtig glade for. Her har vi søgt på Jørgen Let og kommet ind på en visning af det. Det vi har brugt rigtig meget krudt på også, er ligesom at samle en eller anden kontekst i forhold til filmen. At man kan, der er selvfølgelig alt det her metadata med emneord, der er stills, der er credits. Noget som det her ikke viser, det er jeg ked af, at jeg ikke tog sådan et eksempel med. Men det er, at vi har også, vi har selvfølgelig undervisningsmaterialer specifikt på den her film, der er tilknyttet til. Vi har en vejledning til læreren, som læreren kan læse, som er skrevet af pædagogiske konsulenter til, hvordan bruger du den her film i undervisningen. Så vi har ikke bare filmen, vi har sådan hele formidlingen omkring, hvordan man bruger filmen specifikt. Nogle andre ting, som er noget, og alt det, jeg siger her nu, er selvfølgelig nogle af de målsætninger, som vi satte, det skulle produktet kunne, fordi det var det data, vi ligesom havde fundet ud af. Det var det, som var rigtig, rigtig vigtigt for brugerne. En anden ting, som vi har lavet, og som er en fed ting for lærerne, er, at vi har lavet sådan et klippemodul. Ja, det er ikke et klippemodul, det er en playlistefunktion, hvor lærerne de kan lave deres egne playlister. Ikke kun med film, men med klip. Det var noget, vi fandt ud af, at lærere bruger jo ikke nødvendigvis hele film, men de bruger klip eller sekvensmarkeringer, som i undervisning siger, at den her scene viser det her, den her scene viser det. Og selvfølgelig stort arbejde tidligere, når de havde på filmstriben skulle se en film, og så skulle de skulle logge ind, og så skulle de spole og alt det her. Det var en af de ting, vi fandt ud af, det kan vi hjælpe dem rigtig meget med. Så vi lavede sådan en funktionalitet, hvor vi kunne, hvor lærerne selv ved deres login kunne lave nogle, markere nogle sekvenser, som de ville gemme på en liste, som de så kunne bruge til
at give til eleverne. Simpelthen sende et link ud med den her, de her fem scener skal I bruge. Det kan være en måde at bruge det på. En anden måde at bruge det på kunne være, at de simpelthen bare selv brugte det og sige, at den her time, der skal jeg bruge de her til dansk 8. A, der skal jeg bruge de her, der skal vise den her film, og jeg skal vise det her klip, som var 20 sekunder, og så videre. Så man lavede simpelthen nogle værktøjer, som gjorde, at lærerne de kunne samle deres eget indhold på en god måde. Vi samlede alt vores undervisningsmateriale, som vi så også har kategoriseret i forhold til klassetrin og fag og så videre. Og det er nogle store og gennemarbejdede undervisningsmaterialer, som er lavet af vores egne folk og undervisningskonsulenter, som er gymnasielærer, grundskolelærer osv., og som er en blanding af, at lærerne kan bruge det på skærmen, de kan sende det ud, de kan printe det ud, hvordan de ellers bruger det. Der er mange forskellige måder, de bruger det på. Vi har også lavet et stort filmleksikon, som er filmfaglige begreber, som kan bruges, og som hele tiden, hvis der er et undervisningsmateriale, der står om en kameravinkel, så kan man hyperlinke over til den og se selve opslaget på det faglige begreb. Der har vi selvfølgelig, bruger vi vores egne film, så hvis man her der er det anslag, som er ordet, ikke? Så har vi lagt klip ind fra vores egne film, som også er de her markeringer, så folk de kan se et praktisk eksempel. Jeg synes, at hvis I har lyst, kan I til at kigge på sitet. Det er et fedt site. Det tager lang tid at vise de forskellige funktionaliteter, så det var bare sådan en kort gennemgang af det. Skal man ikke logge ind for det? Det skal man faktisk, ja. Så I kan se alt det, uden at se filmen. Man skal logge ind for at se filmen. Ja, man kan se forsmag. Altså, man skal logge ind for at se filmen og for at lave de her klip. Men alt andet er ikke under login. Jeg snakkede lidt om målsætninger før, og der kan man sige, at vi har ikke haft de der hårde talmålsætninger. Det har vi ikke haft endnu, fordi vi er gået fra at være en lille smule forsigtigt konservativ med, at nu finder vi lige ud af, nu skal vi lige i gang. Nu er det kun 3 måneder siden, at vi startede princippet. Men det man kan sige, det er, at vi har så ikke oplevet noget fald. Vi har haft samme antal brugere som sidste år, samme medieforbrug. Brugerne skal lære det at kende. Det er et rigtig fedt produkt det her, men vi skal også ud og vise, hvordan lærerne bruger det. Og det er også en kulturting, som vi som institut tager alvorligt og vil gerne undervise brugerne i. Hvordan bruger de det her? Det er så det her med brug af funktioner, kan man sige, som vi monitorerer på. Vi skal finde ud af, hvordan bruger folk deres profil osv. Vi har nogle undervisningsforløb, hvor vi har konsulenter, der kommer ud til skolerne og fortæller, hvordan man bruger filmcentralen. En rigtig, rigtig vigtig ting, fordi at man kan sige, for en lærer er det jo, jamen det er jo fedt, man kan alt det her, men jeg har ikke tid til at sætte mig ind i det. Så vi har nogle didaktiske forløb, som er et vigtigt værktøj for os til ligesom at udbrede den her kultur på skolerne i, at sådan her bruger man de her nye interaktive værktøjer. En målsætning har også været, har været hele vores supportfunktion, fordi igen, vi er ikke gearet til at håndtere support på den måde, vi er outsourcer det, men når man snakker om teknologi og om streaming og Windows Media, som det var før, så har vi haft en krig med at få brugerne, specielt på skolerne, til at det fungerer simpelthen. Det kender man selv. Der skal nye licenser, der skal downloades og alt muligt. Så det var en rigtig, rigtig stor ting for brugerne, at det her det skal virke, det skal være stabilt osv. Og der har vi oplevet, at vi har virkelig minimeret supporten, at det er blevet bedre. Så der er en målsætning der, som er blevet er blevet løftet indtil nu. Så har vi, man kan sige, det er lærerne, og det er nogle eksisterende brugere, som vi er gået ud og markedsført os over for nu. Vi har rigtig mange tanker i fremtiden om, at vi skal nå ud til andre brugergrupper. Og det er selvfølgelig både inden for undervisnings, altså eleverne, vi skal nå ud til eleverne på en anden måde. Vi har også, nogle tiltag, som kommer snart, hvor vi også åbner op for borgere, så det ikke nødvendigvis kun er bag login, man skal. Det vil så ikke være samme udvalg af film, men vi kommer også til at åbne en sektion for borgere på et tidspunkt. Den måde, som vi monitorerer på alt det her, det er selvfølgelig Google. Jeg tror, at vi snakker lidt om det senere, men det er Google. Vi har en kæmpe brugerkontakt med i forhold til lærerne. Altså, vi har simpelthen folk derude, som vi ved rigtig meget om dem og kender dem. Så det er også den måde, som vi ligesom optimerer vores produkt. Og så,
Og så har vi haft målgruppeanalyser, og vi skal have en her igen til vinter, hvor vi eller her til foråret, hvor vi snakker med dem igen i forhold til vores nye produkt og optimerer på baggrund af det. Men man kan sige, at det her med målsætninger, det er faktisk en ting, som, hvor vi er nye, hvis man kan sige sådan. Altså, vi er lige gået i gang med driften, og nu skal vi til, som jeg sagde før, har vi været ret konservative omkring det her. Nu skal vi til at have selvfølgelig nogle af de der lidt mere hårde. Nu skal vi til at opleve noget fremgang og så videre, fordi det har vi ligesom overskud nu til at fokusere på. Så hvad nu? Altså, nu er vi gået ind i noget drift. Vi skal til at køre noget mere resultatmåling og opfølgning. Vores organisation skal geares. Vi er ved at lande noget lignende omkring at geare vores organisation til at være den her nye rolle som distributør. Og så har vi en masse planer om videreudvikling, både i forhold til nogle af de her værktøjer, som jeg har fortalt om til undervisning. Nye indholdsområder, nye filmområder, gamle filmarv, stumfilm osv., vi vil have ud. Nye brugergruppe, som ikke nødvendigvis kun er lærerne. Og så har vi hele det med nyhedsbrev og nyhedsflow. Så bare lige for at sætte en krølle på det her. Fordi nu var det jo sådan lidt af vores proces, som jeg skulle snakke om. Og så vil jeg bare sige, at det her det er jo selvfølgelig bare vores case. Jeg synes selv, det har været en god proces, men det er jo op til folk selv at bedømme. Det, som har været vigtigt for vores proces i hvert fald, de forudsætninger, det har været det strategiske arbejde, som vi startede processen op med, for at finde ud af, hvilken vej vi skulle gå. Det har givet fuldstændig et fælles udgangspunkt for gruppen og for organisationen. Organisatorisk dedikation til projektet, som jeg har kaldt det, har været en anden rigtig, rigtig vigtig forudsætning, fordi at vi har fået, hvad kan man sige, mandat til at lave det her, og vi har ligesom lyttet til den strategianbefaling, som var, at hvis det her skal blive godt, så skal man altså afsætte nogle organisatoriske ressourcer, som kan håndtere det her. Og det har gjort, at vi ligesom har kunne lave en rigtig grundig forberedelse og optimere processen. Data har været en super vigtig ting, så jeg vil sige, at hele strategi og data, den første fase, har jo været essentiel. Vi havde meget og i forvejen, fordi vi havde et site, men vi havde også brug for et godt datagrundlag til ligesom at kunne komme videre med designet, og det føler vi, at vi også fik tid til. Så kan man sige, at alle de her ting omkring budget, det er selvfølgelig altid en vigtig ting. Dokumentationsdelen, vi blev tvunget lidt til at gå i udbud selvfølgelig, fordi vi er en del af staten, men det endte også med at blive en god ting, fordi vi var tvunget til at dokumentere så grundigt, at vores implementeringsproces med Pines blandt andet gik rigtig glat og rigtig hurtigt, fordi at vi var virkelig gået ned i detaljen på hele designprocessen. Så det var lidt om vores proces. Det var en case med lidt proces, erfaring, jeg vil dele med jer. Man kan sige, at vi har været glade for processen og for produktet, og det er jo ikke nogen gylden nøgle til nogen proces der. Det er jo bare vores proces, så tak for det. Thank you.